Og Sky, der går på en sø. Okay, så her har vi Su, som nu vil vise, hvordan man laver moderne isvandring. Sådan der. Jeg skal lige følge med. Og så tager vi den her vej. Det der vej, ja. Yes. Det ser rigtig dejligt ud. Og hvis jeg nu lige... Øj, det ser klamt det her. Hvis jeg nu... der gik den ned af. Jeg suser lige op foran og filmer moderne isvandring forfra. Det er rigtig smart. I fremtiden, når der kommer global opvarmning, så stopper Golfstrømmen, og så bliver Danmark koldt. Så bliver vi alle sammen nødt til at gå rundt sådan her på isen. Vi skal godt lære det. Vi skal godt lære at gå rundt sådan her. Okay, nu vil vi vise den umoderne. Den umoderne isvandring. Så skal I ikke gå på is. Okay, kom så. Sådan der, så presser det. Ja, det er meget umoderne. Og se, det ser ikke så smart ud. Det er umoderne at falde. Jeg skal helst blive stående på isen. Og det er rigtig smart, men det er også lidt umoderne. Men det er sådan, ja, i slutningen. Og nu, nu vil Su så vise, hvordan man kan tjekke, om isen er sikker. Su med sten. Og hvad finder du? Så kan man se. Hvordan ser man det? Den er fin, den her. Lad os tjekke hinanden. Hvordan kan du vide, at den er fin? Det er fordi, jeg tager dem alle mulige sammen, så dem samler jeg ind i hovedet. Og så snuser jeg og mærker og kigger på isen. Og så ser jeg lige, om den er god nok. No. Og hvis den er det, så kan man godt gå på den. Så kan man også gøre sådan der. Lidt mere. Det er ikke sådan en Bare fordi, at der var tekniske problemer. Men vi har jo sendt Su ud for at se på noget grønt is. For at vise en anden slags is, og så vise, om det også er sikkert. Og det har hun fundet her. Det er sådan næsten godt. Det er ikke det, der godt. Ja, det er sådan. Der kan man ikke så godt se på det her kig. Okay, der kan man se her. Nu tjekker hun det. Hvad siger du? Is. Dr. Su. Er det godt is også? Den er 1 million år gammel. 1 million? Ja. Og jeg siger, der har været en fiskevæg lige her. En fiskevæg? En fiskevæg. En fiskebæ? Ja, og den har simpelthen spredt sig over hele. Og her kan vi se. Det er sådan en farlig fiskebæ. Her har den skidt. Nu vil Su undersøge den her is, fordi den er nemlig speciel. Ikke også? Og hvad er det, der er specielt ved? Nu vil jeg samle alle sanserne i et lige her. Ja, jeg bruger den i næsen. Ja. Og så kigger hun. Finder jeg et lille hul. En lille revne. Man kan faktisk se alle de der luftbobler, der er nedenunder. Det er alle de der små prikker. Og så snuser jeg og bruger alle de sanser i næsen. Og hvad siger den der? Der er tydeligvis et gammelt ægtepar, der er gået oven på den her is. Ja. Og kan du fortælle mig, hvad de hedder også? Det kan jeg godt, men det gør jeg ikke. Der er censur. Censur, nej. Jeg siger, det er Else og Ole. Else og Ole? Ja, det var lige der til. Ove! Ove. Se. Så tydeligt se. Jeg har Else stået ved sin træsko lige her. Ja.
Elses træsko. Altså, Man kan se... nej. Der var hun. Nej! Der var simpelthen stået. Og så er hun faldet ned med ballerne lige her på isen. Ja, det er hendes baller. Og det er fordi, at en gang fik hun kræft i den ene balle. Nå, så den ene er lidt lille. Ja. Ja, det forstår Og det her forstår har man jo. hun simpelthen siddet med sine baller. Isen, den har smeltet ned under hende. Hun var heldig, at hun ikke faldt i. Ja, og så har hun faktisk pruttet. Så man kan se alle hendes prutbobler nedenunder, der er frosset til is. Lige igennem isen. Ja, og så frosset den. Ja. Derfor er der en hel masse bobler. Jeg kan noget om sne. Og der er mange forskellige sne. Der er hvid sne og gul sne og grøn sne. Hvid sne, det er sådan. Det kan man se. Det er sådan noget, man laver snemænder af. Og man kan lave snebolde, og det er sådan noget, der falder fra himlen. Fra en skyld fra himlen. Og så er der noget, der hedder gul sne. Det er tis-sne. Eller... Og så... Jeg er ikke god til det her. Virker det? Gul sne. Det er tis-sne. Og grøn sne, det er sådan noget grøn hakkersne. Så Sue, hun gjorde sådan her, og så flyttede hun slim ud, og så blev det grønt. Her har jeg fundet noget grøn sne, som Sue har lavet. Sue, kan du lige filme? Det kan man godt se det. Ja. Det er, når at man Den her kan man se. bliver snottet, og så forkølet, så får man slim i halsen. Og så Ej, man den ligner sådan lidt noget gelé. ja. Ej, men klar. Snotter man det op, og spytter det ud, og så bliver det grønt. Hej. Love comes inside you, gets behind you, takes you under its wing. It's in some kind of function, a reconstruction where you've